aktiviteter. Den tradition vil jeg naturligvis opretholde. Desuden ser jeg, at mange af jer har medbragt jeres forældre og bedsteforældre, så for ikke at hænge nogen ud, er der visse emner, jeg skal undgå at komme ind på. Det kunne fx være emner, som hvordan du kom til at kysse med lidt for mange af de nye kammerater på introturen. Det kunne være emner, som den eksamen du dumpede, men alligevel kom til at fortælle venner og familie derhjemme var gået fint. Eller det kunne være historien om dengang, du næsten blev smidt ud fra en skriftlig eksamen for at have taget øl med ind i eksamenslokalet. At dimittere fra studiet er en stor ting. Ja, måske det største, der er sket i mit liv indtil nu. Vi vender et tungt blad i livets store bog. Følelsen kan være overvældet, og de klassiske spørgsmål melder sig. Hvem er jeg? Hvor kommer jeg fra? Og hvor skal jeg hen? Hvem vi er i den her sammenhæng heldigvis let at svare på. Og nu er vi lærer. Det næste spørgsmål er måske mere udfordrende at besvare. Hvad fik os til at vælge lægevejen i første omgang? Var det simpelthen fordi vi kunne? Fordi vi havde det rigtige gennemsnit? Fordi det lugtede lidt af penge og prestige? Og fordi vi gerne ville imponere vennerne fra gymnasiet? Eller var det i virkeligheden, fordi vores familie har en lang og stolt tradition inden for feltet? Generation efter generation har måske stolt båret kittel og stetoskop, og man fristes til at spørge retorisk, er jeg god nok nu, far? Eller var det måske en fantastisk og en smule megaloman drøm om, at netop vi var udset til at redde verden fra dens rædsler? Uanset hvad der ligger os ind på medicinstudiet, har årene budt på en fantastisk udvikling for os alle sammen. Vi er blevet ældre, vi er blevet smukkere, men frem for alt er vi blevet hamrende dygtige. Især dig, mand. Hvad der tidligere var menneskets og medicinens største mysterier, har vi nu fuldt udstyr på. Vi ved præcis, hvordan milten virker. Vi ved nøjagtigt, hvornår man i et drop bør anvende isoton saltvand, og hvornår man bør anvende ringeacetat. Tanken er egentlig skræmmende, men vi er nu nået til et punkt, hvor vi er klar til at træde frem og tage ansvar. Vi har et ansvar over for de mennesker, vi møder hver dag, såvel som for det samfund, vi indgår i. Vi har et sundhedsfagligt ansvar, et videnskabeligt ansvar, og ikke mindst et menneskeligt ansvar. Heldigvis er jeg, når jeg kigger rundt på alle sammen, ikke et sekund i tvivl om, at vi er klar til at løfte den opgave. Vi skal ud og lære at stå på vores egne ben. Rettelse. Men hvor skal vi så hen nu? Studietiden har været 6 uforglemmelige år med usikkerhed, hypokondri, glæder og sorger, beruselse og kærlighed, og en skøn forvirret blanding af narcissisme og selvlede. Lurer mig om ikke de næste 6 år, som ung læge i den store hvide verden, vil byde på mere end nøjagtigt det samme. Vi skal ud og lære at stå på vores egne ben, og det vil muligvis mest af alt ligne Bambi på glat is i den første tid. Vi skal lære lægekunstens regler, i stedet for blot at ryste fakta ud af skjorteærmerne. Vi skal identificere og håndtere sygdomme, men i lige så høj grad identificere og håndtere de problemer, der nogle gange i livet gør det svært for et menneske at være menneske. Vi skal desuden lære det praktiske håndværk, som lægegerning omfatter. Vi skal stikke og skære og prikke af syg. Vi skal informere og transpondere. For de fleste af os er det et ganske og aldeles skræmmende perspektiv. Men vi må ikke glemme, hvor dygtige vi er. Vi skal ikke være bange for at spørge om hjælp, men vi skal heller ikke være bange for at tilbyde vores hjælp. Vi kan mere, end vi tror, og verden har brug for os. Til sidst vil jeg gerne takke jer alle sammen for nogle rigtig skønne år. I en verden, hvor mange måske tror, at der er rundsav på albuerne, har jeg aldrig mødt andet end formidabelt kammeratskab og vilje til at hjælpe hinanden. Så nu skal vi alle ud i den store verden. Og hvad enten turen går med rygsækken til Kambodja, eller med regionalturen til Vejle på turnus, så ønsker jeg alle sammen en fantastisk rejse. Jeg er stolt af at være jeres kollega, og jeg glæder mig til at møde jer derude. Tak skal I have.